Cloud Networks er en server, som rigtig mange af jer har spurgt efter rigtig, rigtig længe. Jeg har arbejdet lidt på serveren on-off igennem i en 3-4 måneders tid, men først for nylig har jeg for alvor gået i gang med at bygge på serveren og gået i gang med at programmere de forskellige ting til serveren, der gør det muligt at køre den. Det her det er en video, hvor jeg vil prøve at forklare, hvad der er sket med serveren, hvem der arbejder på den, hvor langt vi er og hvad I kan forvente i forhold til Cloud Networks. Og hvad det kommer til at betyde for vores anden server Eka og Bloxnet, som allerede nu kører. Velkommen til. Først og fremmest så vil jeg prøve at adresse elephant in the room. Hvem er det egentlig, der arbejder på serveren indtil videre? Og hvor langt er vi? Og hvad er forventningerne omkring Cloud Networks? Den cloud, vi er i gang med at bygge lige nu, kan I godt se, at den er bygget i 1.14.4. Vi regner med at blive en af de første prison servers, der opdaterer til den her opdatering. Men vi tror ikke, vi kan få den op i tide til at blive blandt de første. Måske da, i forhold til danske prison server vil det være klar dårbag i at pionere, hvordan det her det vil blive kørt i fremtiden. Jeg har udviklet, fordi der ikke er opfundet mange plugins til 1.14 endnu, som gør nogle af de ting, som prison server kan. For eksempel Prison Mines, som rigtig mange server bruger til miner og sådan noget, er ikke opdateret nu, så derfor bruger jeg Mine Reset Lite. Og så bruger jeg mit eget script til at reset minerne på synkront og sørge for, at det bliver gjort ordentligt. Der er heller ikke nogen Area Shop, eller jo, Area Shop virker til 1.14, men vi ved alt sammen, at Area Shop er SHIT. og Prison Cells er fuldstændig udgået. Du kan slet ikke få fat i det nogen steder. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Derfor har jeg gået i gang med at udvikle mit helt eget system, som jeg har programmeret i script i forhold til celler. Et system, jeg vil udgive på MC Scripts, når jeg er færdig med det. Så andre også kan bruge det, hvis de vil køre server til 1.14. Partly fordi der ikke findes noget, der fungerer til 1.14 i forhold til Prison Cell-systemer. Indtil videre er det kun mig, der arbejder på serveren med lidt hjælp af og til fra diverse personer. Indtil videre har en kammerat, der spiller Rainbow Six Siege med, hjulpet mig rigtig meget med at lave lidt slavearbejde. Han for eksempel claimer de her celler og komme med nogle idéer til, hvordan tingene skal bygges og pyntes. Men I kan se, mange af rummene herinde og sådan noget ligner gode gamle cloud tilbage fra 2016, og det er ikke et tilfælde. Jeg går tilbage til rødderne. Jeg er ligeglad med at bygge det pænt. Jeg er ligeglad med at bygge det efter standarder af 2019. Det skal være funktionelt. Det skal være Cloud Networks. Man skal ikke kunne komme ind på den her server og ikke vide, hvad det er for en server, der bliver snakket om. Det skal være cloud, og det skal være cloud det bedste, jeg kan lave det. Derfor scripter jeg det selv. Jeg bygger det selv. Jeg sætter det op selv. Og jeg håber, jeg kan gøre nogen interesseret i Jørgens server, når den åbner. Det er ikke en server, der er fikseret på penge eller på berømmelse. Eller jeg vil bare gerne lave det godt for jer, der spiller på serveren. Og jeg vil lave en server, jeg selv vil spille på, og en server, jeg selv vil nyde, når den åbner og kommer dertil. Og en server, jeg vil arbejde på løbende, ligesom jeg gør med Bloxnet i dag. Serveren her er kun bygget indtil videre af mig. Designet og bygget af mig, og jeg har begyndt at sætte nogle af de forskellige ting op med hologrammer, og jeg begynder at lave vagtgange og god gamle vagt sted hernede. Vi vil komme tilbage til rødderne ved rangsene D, C, B, A, Nixelita Chapel. Og alle jer, der har købt plus på serveren før i tiden, vil få det igen, hvis I kan bevise, at I har købt det. Jeg har ikke desværre alle vil købe, men jeg har mange af dem liggende, så jeg kan selvfølgelig også tjekke det igennem. Så hvis I kan bevise, at I har købt ting på serveren, så får I det igen. I don't care. I skal nok få tingene igen, når det er, når serveren åbner. Jeg vil sætte serverens vækst efter, hvem der joiner den, og jeg vil prøve at udvikle på serveren løbende, når den åbner. Som I kan se, det er kun D, der er bygget så far. Skal vi ikke lige prøve at kigge sådan et fugleperspektiv i, hvordan det ser ud, og så videre. Det her, det er casinoet, der står herovre, og I kan se, jeg er gået efter lidt mere moderne approach. Jeg vil gerne prøve at blande gode gamle cloud med en lidt mere moderne måde at køre server på, så jeg har fundet et andet case-plugin langt og længe, og et case-plugin, der fungerer på en anden måde, og som jeg kan sætte mig lige i. Og jeg har valgt at give kasserne nogle andre navne og sådan noget. Der vil også være en daily-kasse, hvor folk de kan få en key en gang om dagen og sådan nogle ting. Der vil være mange forskellige tiltag her på serveren. Der vil også komme nogle udfordringer, nogle daily-challenges på serveren, så der er for eksempel... Det er ikke lavet endnu selvfølgelig, så det er det kun ikke eksempel, venner. Men når I joiner serveren, så vil der for eksempel være sådan noget, der er fire små challenges, min 10 stykker stone, nu ser jeg bare noget nemt, min 25 stykker coal og sådan noget. Noget I kan gøre om dagen, når I joiner serveren og få lidt ekstra clouds eller lidt ekstra penge ud af. Og så vil der være en super udfordring, en holdbaseret udfordring, som
hele serveren kan gøre på samme tid. For eksempel min 50.000 Iron Ores. Nu siger jeg bare et eller andet urealistisk, men jeg siger bare noget, ikke? Som hele serverens befolkning i løbet af den dag vil kunne optjene. Og hvis alle dem, der har deltaget i at mine alle de her ores, de får en samlet belønning ud af det, når dagen er om. Så sådan vil jeg lave det herinde. Og så vil der være missioner. Et mini-missionssystem, som er baseret på meget, hvad for et skill level jeg er i på serveren. Og der vil være et casino-system herovre, hvor I kan købe nøgler for in-game penge. Og der vil også være en case, hvor I kan købe nøgler for real penge. Eller I kan få dem ved at rank op. Hver gang I rank op, så får I nøgler, når I kommer i prestige og sådan noget. Det var planen. Så det er jo sådan mine planer so far. Det vil selvfølgelig også hjælpe med at holde serverne oppe, fordi at det er ikke billigt at have serverne, og jeg kan desværre ikke tjene alle pengene på bloksen alene, så det er også en måde på ligesom at udveksle en lille bitte smule på, og prøve at se, om jeg kan tjene lidt for den her vinkel også, og holde tingene kørende for jer derude, så jeg kan fortsætte med at lave server, I kan lide at spille på. Det er i hvert fald sådan, jeg vil gerne vil se det. De her Blast Furnaces kommer til at være til offentlig benyttelse, men jeg tvivler på, at nogen kommer til at bruge dem, for du kan jo trods alt stjæle folks ting, men hey, why not? Det er det normale mine herinde, og det er det non-PvP-minen, som laver et comeback. Non-PvP-minen er jo selvfølgelig for jer, der bruger non-PvP-reglerne på serveren, og I kommer herned og skal mine 250 blocks med en stone pickaxe for at komme ud. Jeg har ikke bygget C herovre endnu, men I kan se, at jeg er gået i gang med nogle vagtgange herovre, og det her det er en placeholder, fordi der vil lave et vagtområde herovre. Og det herovre, det er cellerne herovre. Der er 36 celler i D, men jeg tror ikke helt nok, så jeg vil bygge nogle flere, hvis jeg lige kan finde en lille plads, hvor der kan være nogen. Det er det træfarmen, og den stiger, fordi jeg bruger Mind Reset Light eller MRL, så kan jeg ikke lave en flot mine, som jeg plejede at have på den gamle cloud. Så i stedet for, så er jeg gået med en lidt mere square-kasset direktion på det. Jeg vil prøve at se, om jeg kan lave den lidt pænere til, når den åbner, men jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, det bliver meget pænere end det er nu. Jeg vil prøve at arbejde lidt med det på de andre mine op igennem ranksene, men der vil trods alt være 7 ranks på serveren. Der skal være lidt for alle. Så det er, hvad jeg arbejder med indtil videre på serveren. I skal lige, for dem af jer, der jeg synes, det er spændende at kunne tænke jer at join serveren, når den åbner, så må jeg desværre kunne slukke hjem med at sige, at det er kun mig, der arbejder på serveren. Det er et enmandsprojekt pretty much lige nu. Så jeg ved virkelig ikke, hvornår den her server åbner. Jeg kan så betrygge mange af jer, der gerne vil join serveren, med at sige, at jeg arbejder på den her server så lang tid, jeg kan. Og så lang tid, jeg kan, det er det meste af alle dage, pretty much. I kan se scoreboardet derude, det kører fint, og I kan se, tingene begynder at tage sig til. Og jeg streamer rigtig, rigtig, rigtig meget opbygningen på den her server, hvor jeg sad den anden aften og streamede 6 timer nonstop fra klokken 1 om natten til klokken 7 om morgenen, hvor jeg bare sad og programmerede celleskriptet og byggede lidt på det her prison D-halløj og fandt nogle detaljer og nogle arkitektiske idéer og så videre til, hvordan det skal sættes op, mens jeg snakkede med jer derude. Jeg havde rigtig mange seere. Jeg toppede faktisk på 18 seere klokken lort om natten. Jeg synes, det var helt vildt. For dem af jer, der kunne tænke jer at følge opbygningen lidt mere intimt af serveren og komme med jeres egne idéer og forslag til serveren, så kan I følge mig på Twitch. Der vil være et link til Twitch i beskrivelsen af videoen. Så det er Cloud Networks, som den er lige nu. Nu lad os komme videre til nogle af de andre server, fordi jeg har 2 andre server, der kører. Jeg er ved at få sættet, alle serverne her er jo trods alt i en 1480, så jeg er ved at få sat en hop-server op til de 3, så I kan join hoppen på spil.nvfox.dk, og så kan I join den server, I vil, om det er Bloxnet, Eka eller Cloud. Så får I ligesom at få det samlet. Jeg tænker, det vil være den bedste mulighed at gøre det på, og jeg mangler nogen til at bygge en fin hop derindtil, og jeg har ikke rigtig lige spurgt nogen eller noget nu, så hvis det er, så vil jeg prøve at gribe fat i nogle folk, jeg kender, der er gode til at bygge, der kan hjælpe mig med at bygge sådan en. Ellers så vil jeg prøve at sætte det op her i løbet af dagene, så hvis I spiller på Bloxnet, så kan det være, at I joiner Bloxnet den dag, og så lige pludselig så i en hop, og så er der sådan en lille kompas, så vi kan højklikke ned og komme over på en anden server. Who knows? Bloxnet, Eka og den her server bliver altså bygget på samme tid. Bloxnet er åben, og den kan I ansøge til indtil videre. Det er en whitelist only SMP server, for dem af jer, der kan lide 1.14.4 Survival Minecraft. Eka er en OP prison server, som jeg har byggere på og hjælper med at sidde og bygge på. Jeg har nogen, der sidder og bygger et spawn. Jeg har nogen, der sidder og bygger miner derovre og hjælper os selv med spawn en gang imellem. Men min tid på den server er meget begrænset. Jeg vil hellere sidde og bygge på det her projekt. Det er mit kerneprojekt. Det er kun mig, der arbejder på den her server. Og jeg vil meget gerne... Jeg regner med, at den her server kommer op før Eka. Eka er et større projekt. Og jeg regner ikke med før, at Eka er op en gang i 2020. Den her server regner jeg med at komme op inden året om, så hvis I vil støtte projektet,
så giv den her video et like, det vil jeg appreciate. Og hvis I har lyst til at spille på min SMP-server, som har en af Danmarks bedste fællesskaber, så er der et link i beskrivelsen, hvor I kan ansøge om adgang til den server også, og læse lidt mere om, hvad det handler om. For dem af jer, der spiller på Bloxnet, så har vi server reset eller server wipe den 1. oktober, hvor vi skifter fra sæson 5 til sæson 6, hvor vi wiper mappet og alle brugerdata på serveren, samt whitelist. Så hvis I vil ansøge om adgang til serveren igen, offentliggør vi på et tidspunkt en tid, hvor I kan komme ind og sende jeres ansøgning til sæson 6, hvis ikke I er regular. Hvis I allerede spiller på Bloxnet og ønsker at blive ved med at spille derinde uden at whitelist, så skal I nu gå ind og ansøge til regular, som I kan gøre på min hjemmeside, samme sted, hvor I ansøgte om adgang. Regular, det er for dem af jer, det er ligesom season pass. I har altid adgang til serveren, og I behøver aldrig at ansøge om adgangen igen, men nøglehullet er lidt mindre i forhold til regular, og der skal være lidt mere kød på jeres ansøgning for at blive godkendt der. Til gengæld er det en one-time ansøgning for altid adgang til Bloxnet. Så er vi lige den på det rene. Den her server bliver en opbygning i løbet af den lange næste tid. Og for dem af jer, der nyder at se mig bygge server og lave server og sådan noget, ved en stor del opbygning af serveren blev whitelistet, hvad fuck snakker jeg om? Livestreamet, så hold øje med min Twitch. Jeg streamer dagligt, hvis jeg kan komme afsted med det. Og så håber jeg, at jeg ser jer på Twitch. Ellers så skal I taktisk med på den her video. I må gerne komme med forslag og initiativer og sådan noget til Cloud Networks i kommentarfeltet af den her video. Og ellers så håber jeg, at det bliver en fed server, når den åbner. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Jeg går tilbage til rødderne. Hvad der gjorde Cloud Networks kendt dengang, håber jeg kan gøre den kendt igen. Og jeg håber, at simpliciteringen på serveren, altså at den er simpelthen så simpel, gør, at den er nemmere at spille på. Og så kører den 1.14.4, som jeg mener er et plus. Jeg prøver at eksperimentere lidt med 1.8pp på serveren. Hvis ikke I kan få det til at virke, så kører den 1.9pp i forhold til serveren her. Men den kommer overhovedet ikke til at være pp-inficeret. Pp kommer ikke til at være en særlig stor del af serveren herinde, forhåbentlig. Den er meget mere interesseret på alle de forskellige features, jeg putter ind på serveren med mine missioner og min mining ting og mit bandesystem og sådan nogle ting på serveren, men der vil være lidt for enhver smag herinde, så PP er også velkommen herinde til. Skriv endelig jeres, giv videoen et like, hvis I støtter projektet, og skriv endelig jeres idéer i kommentarfeltet dernede. Jeg læser alle kommentarer som sædvanlig. Jeg hedder Ulrik, og vi ses altså næste gang. Tusind tak, det er simpelthen en video, og tak fordi I støtter Cloud Networks. Hej, folkens.